Kan I huske, hvordan det var? Da Pia Kærsgaard, hun sagde hop, så hoppede de i Venstre og Konservative. Men det er slut nu, og det er vi glade for. Som så mange andre af vores dygtige socialdemokratiske borgmestre hver eneste dag på at finde fælles løsninger, fordi vi ved, at i den måde vi når længst at snakke med hinanden og finde løsninger med hinanden. Det er det samme vi skal gøre på Christiansborg, for det er fælles løsninger, der holder længst, og vi ved jo så også godt, at det betyder, at man ikke kan få alting opfyldt. Det gælder også vores vækstplan, som vi er meget, meget glade for, og som jo er en vækstplan til 90 milliarder kroner. Venstre, de har så godt nok kaldt det en fin lille plan. Må det ikke lykkes snart skulle fremlægge sin egen plan. Og når han gør det, så kan vi jo så afgøre, hvad der er stort og småt i Løkkes verden. I min verden, der er og bliver det godt, at virksomheder nu får bedre muligheder for at fastholde og skabe arbejdspladser. Først og fremmest, så vil jeg gerne minde alle om et ord, der gennem de sidste 100 år har givet os det velfærdssamfund, vi har nu, og som skal bevares, nemlig ordet solidaritet. Det betyder i min verden blandt andet, at vi skal gøre det bedste for den brede befolkning. Vi skal sikre et sundhedsvæsen med lige adgang for alle, og vi skal sikre gode uddannelsesmuligheder for vores børn og unge, og at vi skal skabe nogle arbejdspladser til helt almindelige mennesker for at blot nævne nogle af de indsatser, der er vigtige i et solidarisk samfund. Mange tak for invitationen til at komme her og tale i dag. Det er jo ikke sådan ligefrem hverdagskost, at den lokale formand for lærerforeningen taler ved et 1. maj møde. Men på den anden side, så er situationen jo heller ikke helt almindelig. Lærernes formand var den sidste i rækken af lokale talere i Lunden. Talerrækken omfattede desuden Bettina Støjfer fra Enhedslisten, Bjarne Sørensen fra SF og Peter Sørensen fra Socialdemokraterne. Jeg vil sige en stor tak til de andre fagforbund, skråstreg fagforeninger her i byen, for den meget fine lokale opbakning, vi har fået i vores kamp for at komme i reelle forhandlinger med Kommunernes Landsforening.